Hej guys, i dag der vil jeg rigtig gerne vise jer, hvordan man laver liti, som er sådan en sød suppe, man normalt får til morgenmad eller som forret i Afghanistan. Den består af få ingredienser, men smager helt seriøst simpelthen så godt. Inden vi tilsætter olien, så skal man altså varme gryden rigtig godt op, fordi når melet skal i, så vil man altså rigtig gerne have, at det ligesom skal boble og syde lige præcis sådan her. Så skal man altså sørge for hele tiden at røre rundt i gryden, indtil melet er blevet lettere brun. Det skal man også gøre, når gurkemejen kommer i, fordi den altså let kan gå hen og brænde på. Og det vil man jo ikke have, for så skal man starte helt forfra. Så hele tiden sørge for at røre rundt i gryden, så intet brænder på. Og når den så nogenlunde ser sådan her ud, så skal vi have tilsat vand. Vand, og så skal alle klumperne, melklumperne, de skal simpelthen væk. Og det gør vi så ved at piske det væk. Det kan godt tage lige sådan 5-4 minutter, men det skal simpelthen bare piskes rundt, indtil det nogenlunde ser sådan her. Ingefær og kardemomme, det er jo rimelig godt for maven, og det er så også noget, man har sagt i lang tid i Afghanistan, at sådan noget, det er super godt for maven, så derfor har de altid været lidt sådan en ting, man serverede for folk, der var syge eller bare havde ondt i maven. Og som man nok kan høre, så er jeg faktisk selv syg i dag, så det er derfor, at den er serveret. Jeg kan rigtig godt lide min suppe rigtig sødt, så jeg plejer normalt at have 2 spiseskeer sukker i. Men ellers så kan man altså også godt nøjes med bare en enkelt. Og den skal så se sådan her ud. Ikke alt for vandet og heller ikke alt for tykt. Husk at like og abonnere på kanalen, og så snakkes vi ved ellers bare næste tirsdag. Hej hej!